Det er jo stadig påske, men nu skal vi altså til at lave en påskeskattejagt til min lillebror. Så se lige med. For noget tid siden har jeg været ude at købe nogle ting til min lillebror. Jeg har blandt andet købt denne her, det er jo nok. Så har jeg købt en pincet, for jeg synes altid, han mangler en pincet. Og så har jeg købt en negleklipper til ham. Jeg har købt en læbremad. Og så har jeg købt sådan nogle dejlige tykke strømper, som er sådan sutskos-agtige nogle. Det tænker jeg skal hernede i. Så hvad nu, hvis vi får gjort? Kan du hjælpe mig? Okay. Hvis vi nu sætter den her nederst til ham, så den lige stikker op. Hvor skal den gemmes henne? Hvor skal gaven være henne? Fem er ude. Til at få andre folks gaver. Jamen, jeg tænker faktisk, at vi kunne genbruge nogle af de der skattejagtskort. Sådan her. Prøv at se her. Det er gemme. Prøv at se her. Vi har dem her, som påskerne har lavet til jer. Skal vi gemme nogle af dem? Skal vi genbruge dem? Okay, hvad for nogle af dem var sjove? Hvor skal vi kigge hen? Vi har lige lavet en skattejagt til dem. Til Frederik. Så nu går vi op og giver ham det første spor. Så giver den til Haley. Skal jeg give den? Vi kan gå op hans storebror. Nej, jeg er ikke hans storebror. Vi har noget til dig. Ja. Du vil battle? Ja. Og jeg noget jeg. Vi har en seddel. Ja. Nummer 10. Ja. Kig i køleskabet. Det er der. Det er køleskabet. Ja. Men du skal ikke tænke over tallene. Der er ikke regnet. Nej, ikke det der. Det er da jeres køleskab, dengang I havde køleskab. Frederik, han viser, at mænd godt kan multitaske lige nu. Han spiller både Pokemon Go og battler og kigger efter skattejagt. Det ved jeg ikke. Der står du så ikke i køleskabet. Jeg skal finde ketchup. Nej. Måske. Kan du finde noget i køleskabet? Ja. Og bare noget. Hvad står du så? Kig i sofaen. Så. Der er en sofa. Kan jeg gøre det samme? Kan jeg gøre det kan påske han ikke, vel? Han kan ikke løfte så højt. Ja, du skal arbejde lidt for det. Det skulle I da også være. Heli, du skal lære at sige stille. Hvad står der så? Kigge på posekyllingerne. Posekyllingerne? Ja. Har du fundet posekyllingerne? Posekyllingerne. Kig i vaskemaskinen. Og så begynder jeg at tage mig op. Så hun ved, hvor vaskemaskinen er. Det ved du jo ikke, for du vasker jo ikke tøj, vel? Ja. Der. Kig. Er det der, jeg vasker tøj? Ja. Så skal mor ikke vaske mit tøj længere. Hold da op, jeg har trukket ud, inden jeg gør det. Ja, han har både og godt i bjørkebjørk. Kig i køkkenskabet. Tak. Det kan jeg gøre. Nej, så lad nu være med at sige det. Det er fordi, jeg skal få den hjemme. Altså, hvordan synes du selv, det går? Hvor jeg har tis. Hvad? Tis, ja. Skal du det, hvor jeg har tis? Ja, det er også noget toilet. Altså, hen. Nej, der er lige så meget.
Det er til mig. Nej, læg den ind igen, din bandit. Ja, nu er det selv, der skal få den til at blive der. I postkassen. Postmand, kom indenfor. Okay, du tager da også det mest sværeste det først. Det er det første største her. Og hvad? Jeg har hygge strømper. Hygge strømper, jeg kan nemlig se, hvad det skulle være. Det er fordi, du altid fryser. Ja. Så når du er her også, så havde du den der. Jeg, jeg har valgt dem i lyserød, så de passer din personlighed. Det er sådan en farve, vi kan have fået til lyserød. Lyser hvad? Lyserød. Det er lyserød. Med hjerter på. Mm. Men det er jo rent. Du skal ikke tage det som en person. Det ser lugt, eller? Nej. Nej, jeg har fundet nogle ting, jeg tænkte, du kunne bruge. Jeg tænkte, en pincet, den så god ud. Og den så også god ud, tænker jeg. Jeg har bare fundet lidt ting, jeg tænkte, det kan man altid bruge. Mange tak til. Tak. Altså, det påsker ham. Men det var ikke den sidste ting. Det her var også den sidste ting. Og det her var det sidste dag. Køs nu for hende. Ej, Haley. Så pas nu på hinanden. Jeg skal kun blæke mig. Gummistøvler. Det ligner gummistøvler. Åh, kæft, hvor er det grimt. Så tak fordi I smed. Giv os lige verdens største like. Abonner os på kanalen. Og så ses vi en gang. Hej. Peace.